Ja, god aften. Og velkommen til The WaxWarrior Show på Vibe FM. Mit navn er Jan Bang, og jeg er den ene af de værter, som ellers er på WaxWarrior Show. Den anden er Benjamin. Han er ikke til at finde i Danmark det næste stykke tid. Så derfor har jeg nogle af mine fast tilbagevendte gæster. I næste stykke tid har jeg i hvert fald dem som gæsteværter og studiehygge mates. Gæsten i aften er gæsteværten i aften er ingen ringer end Toke, aka Ryan Dank. Velkommen. Jo, tak. Han vil grace pladespillerne med nogle dejlige vinylplader og spille nogle lækre digitale MP3'er eller wavefiler her senere i showet sammen med mig. Jeg starter lige ud med Dan Kai her, track der hedder Change. Hurtig lille mention, det er også, at hvis I sidder derhjemme og bare lytter med, så kan I også se med inde på Facebook, på Vibe FM's Facebook page, der kører der en video livestream lige nu. Fortsætter i det soulful hjørne her med Secret Value Orchestra. Her er track, der hedder UFO. Jeg ved ikke, om du tror på dem, men her er der i hvert fald en af dem. I was leaving 2 years ago.
Thank you.
dejlige track her med Caserta. You That I Adore. Shout out til alle jer, der sidder og følger med derude. Specielt jer, der sidder med på Vibe FM's Facebook page, videostream. Det er sgu hyggeligt at have med. Lige nu kører vi en lille smule disco-centric. Det kan godt være, at vi går lidt tungere, dybere senere. We'll see. Vi får se, hvor den tager os hen, når det er en back-to-back-to-back. To-back-to-back. Vi har mange rykker nemlig. Så stikker det nogle gange af. Andre gange, så stikker det knap så meget af. Det får vi se.
Lækker sag fra CEO her. Tracket hedder Madonna. Yo, Madonna. Her en ny release, så vi siger, den er ikke faktisk ikke engang ude endnu. Kommende release med vores kære ven Rune, aka Dorsi Planta, ude på Better Listen Records.
lige om lidt. En anden track, der hedder Babes and Night.
Og her har vi en lille lækker sag fra Carlo. Den er dog ikke ude endnu, så I må være tålmodige derude. Det var Carlo med Gotcha. Her får vi så Kid Sublime med Jack to the Future. Shoutout til nogle af dem, som vist nok sidder her og kigger med. Måske lytter med. Mr. Dyring, Sigurstein, Tobias og garanteret mange andre. Alle jer, der lytter, shoutout til jer. We'll be right back.
Javonte, Mr. DJ. Her får vi en af vores andre dejlige venner. Frejlevin, a.k.a. på det her udgivelse, hedder han Be For Me. Udgivet på Copenhagen Underground Posse. Gå ind på Bandcamp og køb den der. Eller gå på en af de mange webshops og køb den på vinyl. Og støt artisten og labelen. Ja tak. Den her hører jo til Peter Pan. We'll be right back.
der fik vi Shaka med Dream Things. Her får vi et lækker track med Soul Fiction. Dybt og loopy. Og en lille smule distortet. På den fede måde. Fiction fik vi der før, nu får vi The Moire. Hurtigt shoutouts til Marlene, til Bobby og til Desos, som sidder og kigger med helt over for Fyns land. Det er bare helt lækkert. We'll be right back.
We'll be right back.
Lille shoutout til Benjamin. Oven på tracket her med Ways and Odyssey. I want you, you, you. Fortsætter ufortråden her med Carrie Chandler fra en relativt gammel EP. The June 23rd EP. Her er det der track, der hedder That's All I Needed. Chris, you can fuck off. Shout out to Voyage Crew. Here to you and Devin. Fans EP Luna Vida.
Ja. Fra Voyage, crewet over til den kære Jamiroquai, a.k.a. Jamiroquai. Jeg skulle til at sige, seneste single, det er det faktisk ikke, der er kommet en siden. Det er Cloud 9, hvor der også er Purple Disco Machine remix på. Det er ikke så meget anderledes end originalen. Det er faktisk mere bare en extended af originalen. Det her, det er første singlen fra seneste album, som hedder det samme. Det her er Automaton her i et lækkert D-Tron remix. Jeg må sige, at den kære D-Tron, han tager det track et helt andet sted hen. Quick shout out to our man, Darko Kostura. Hopefully listening, maybe watching, who knows. Cheers, man.
black man looked at the devil and said, man, you know you out your feet. We're having lots of fun. Thank you.
til alle jer, der lytter med derude. Ian spiller smart. På den fede måde. Det er for fedt, det der.
Ham her, han er vild nok. Han kan ikke nøjes med at være Fantastic Man. Han er Ultimate Man. Pattern Nightmare. Sådan der. Shout out til alle dem, der sidder og ser med derude på Facebook Live. På det der Vibe 5 Facebook page. Bare lige en heads up, så det ikke bliver til aller sidst i showet, men I lige kan nå at få det med, og lige kan synke det, inden at inden vi lukker ned for showet. Næste uges gæst, det er ingen ringer end Vagar. Og det bliver bare så dejligt. Det tror jeg bliver helt, helt lækkert. Han er mesteren af Selection, i hvert fald for sure. Og det glæder jeg mig meget til. Jeg glæder mig til, altså siden i går, hvor jeg fandt ud af det sammen med Toke, der har jeg også glædet mig rigtig meget til, at Toke han kom forbi. Men altså, nu er det første gang, at Vagar han kommer i showet, så det glæder mig lidt til. Det gør du også? Det gør jeg også. Fedt. Hjulpet Daft Punk på vej for indtil flere af deres tracks på nogle af deres albums. Man kan faktisk også synge. Det er ham, der synger på ikke Too Long. Hvad hedder den anden? Den hedder den der. Face to Face. Det er selvfølgelig Todd Edwards, vi snakker om. Tracket hedder er You Are My All. You are my home.
Ryan brings the fire. Straight fire. Before we serial thriller. Very punny. Lige nede i gemmerne i regionen. Et super classic track her, det er Africanism. Det er DJ Gregory, og tracket der hedder Block Party. Lige nøjagtigt 2 minutter tilbage af showet på sendefladen på Vibe FM. Men hvis du ser med på video, Facebook Live, så fortsætter vi lige en 3-4 tunes endnu, tænker jeg. Det kan også godt være, at du er heldig, at sådan en, der kigger med, enten kigger med på podcast, videopodcast, eller hører med på podcast på Mixcloud. Så der er et par tunes endnu, i hvert fald. Det er sgu for sjovt til bare lige at holde op sådan lige. We'll be right back.
er det J. Paul Ghetto med Rock the Place. Shout out til Tim. Hurtigt shout-out til Nikita, der lige er stillet ind på falderevet. What up? We'll be right back.
Thank you.
Helt lækker session der sammen med Toge, aka Ryan Dank. Back once again with the ill behavior. Yep. Og ja, det er sidste track for podcasten. Og også på videokasten. Så lyttes vi forhåbentlig ved i næste uge, når Maja Bagarvi indtager studiet. Back once again with the ill pronunciation. Den sidste her, det var New Birth med Anytime. Classic shit. Ved jeg godt, jeg er ikke her på Vibe FM. Nu er det så sådan lidt kun på videostream, men måske skal jeg ikke lige reklamere for en anden radiokanal. Men i morgen har CBS Deep premiere på vores radioshow på Heartbeats Live. Så hvis I synes, at der er noget musik på Vibe FM, som I ikke lige så overvej lige Heartbeats. Undskyld, Daniel. We'll be right back.